I Favrskov Kommune nyder man godt af Fie Larsens store engagement i lokalsamfundet. Man kan vel nærmest sige, at hun lever et dobbelt liv. Om dagen graver Fie Larsen i jord og muld og får blomsterne til at skinne ved Hadbjerg Kirke. Men om aftenen er mulden skiftet ud med scenegulv, og så blomstrer hun selv som revydronning i den lokale Favrskov Revy. Mit navn er Henry Annekær. Nu står jeg med en regning her. Men før tæppefald skruer vi lige tiden tilbage og møder Fie i et noget andet arbejde som graver. Det var en naturlig gang for mig, da jeg på et tidspunkt som pædagog blev lidt træt i mine ører og skulle finde mig et andet job. Og så var det naturligt for mig at søge den lokale graverstilling, som så blev ledig. Men hvad laver en graver i den lokale revy? Det er det sammenhold. Det er den proces, som går op til det, ikke også? Altså, og så er det måske også det der med, at man bliver eksponeret lige på én gang. Og hver blink og hver lille detalje, den bliver afsløret. Show. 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 Der er solgt 140 billetter til aftenens forestilling, og der er store forventninger. Det er, at jeg får nogle sjove vinkler på det aktuelle, som sker her i byen. Vores politikere, og når jeg hørte også Pingvinnyt bliver nævnt her i revyen, så jeg håber, der bliver nogle sjove indslag, som jeg kan more mig lidt over. Hvorfor er I egentlig her i dag? Det er fordi, det er lokalt, og det er nok nogle sjove indslag, som med nogen vi kender, kunne jeg forestille mig. Jamen altså, fordi jeg giver fødselsdagsgave til Else, der snart fylder over. Og så fordi jeg har været her tidligere, og jeg synes, det er spændende. Selv efter 30 år på scenen er der stadig nerver på. Velkommen til Favrskov Revyen 2011! Velkommen til Favrskov Revyen 2011. Krasser i krisen. Humøret er højt under hele showet. Midtvejs status her. Hvordan er det gået? Jamen, jeg synes, det kører forrygende i aften. Ja. Vi er lige 10-20% bedre end i går. Ja, det kører bare op. Pisse publikum. De mange kostymeskift skal foregå med præcision og højt tempo. I pausen fangede vi revyens instruktør og spurgte om, hvorfor han er med. Jeg synes, det er skideskægt. Simpelthen. Det er jo en god måde, og en super hobby, og hvor vi har det godt sammen, og vi synes, det er sjovt. Og jeg kan lide det her med at arbejde med at få ting til at spille sammen. Og efter små 2 timer er revyen ved vejs ende. Det har været så fedt. Det er simpelthen, det kørte rigtig godt i aftes, og vi var der altså i aftes, men den har fået, som jeg sagde i pausen, 20-25% mere. Og det har været dejligt. Når man så har fyret den af på scenen, så er man, så er man bare glad. Ja, og så kan man leve et helt halvt år igen. Det er sgu en rigtig øl, det her. Det var sgu da dejligt. I stedet for alt det vandøl. Efter en fyraftensøl med de andre medvirkende, går turen hjemad for Fie. Hun skal på hovedet i seng, for i morgen fredag venter det sidste revyshow, hvor der er solgt over 180 billetter. Favrskov Revyen spiller på sit 3. år, og hvis det står til Fie og de andre medvirkende, vender de tilbage næste år samme tid og sted.